Det er sidst på sommeren, vi er i august måned, og vi er på vej ud af Helsingør Nordhavn for at testsejle denne her skønne Malø fra Sverige. Jeg er sammen med John Sørensen fra Kronborg Marine Bådsalg, og det bliver rigtig interessant, fordi det er sjældent, vi tester gode og store sejlbåde, men nu skal det være. Og udover det, så skal vi også ud i to Vikenes-både. Skønne norske motorbåde, der kan tåle lidt af hvert, nemlig en 880 og en 1030. Men det er noget, vi gør, så snart vi er ude at teste Maløen her. Men under alle omstændigheder, velmødt her igen på DK4 til Båd og Fritid. Så lader vi storsejlet komme ud af masten og mærker straks, det tager fat. Vinden tager fat. Jeg vil tro, det blæser en 7 meter i sekundet. Og det skulle stige til 9, 10 og 11 meter i sekundet senere i dag. Så strammer vi det helt op, og nu står det fint, så kan vi snart stoppe motoren. Og jeg kan se, at du har et storskødet siddende op på takkerbøjlen. Jeg har en dejlig takkerbøjle her, ja, som gør, at cockpittet er forholdsvis rent for tovværk. Det er rent for tovværk. Dejligt. Ja. Åh, der er vind i dag. Ja, det er dejligt. Fuck ja. Se, nu har vi fået alle sejlene ud af Genoaen og storsejlet, og den går faktisk rigtig godt. Vi er oppe på 6,5 knop allerede, og skal vi se en gang her. Skal vi op mod vinden. Vi går en, hvad går vi nu, en 45 grader til vinden på en bitte vind. Og det stik syd her i sundet. Nu har vi store skibe på begge sider. Vi sejler ude i kysttrafikzonen, hvor vi kan sejle op og ned og bevæge os ikke ind i selve trafikzonen eller trafikruterne, hvor de store både sejler. Og skal man derind, ja, så skal man altid huske at gå på tværs vinkelret igennem dem eller krydse dem. Der er rigtig mange, der ikke kender søvejsregler og alt det, og så køber de både alligevel. Man bør altid tage sig et duelighedsbevis, før man overhovedet begiver sig ud på noget som helst. Ja, vi går rundt. Yes. Seks knop derudad. Perfekt. Den er så nem at styre. Rigtig dejlig. Lyster den på roret. Se, nu sejler vi nordpå i sundet her. På en akten på tværs. Vi går omkring en seks knop. Og vinden er 6 meter i sekundet. Ja, lige nu, så, mens jeg siger det, så flår den lige lidt af. Så kommer vi ned på 5. Men vinden ligger på det der 6 meter i sekundet cirka. Så vi gerne skulle kunne sejle omkring 6 knop, 6,5 knop. Og det er virkelig rart at sejle, når man bare står derude af. Det hele er, som det skal være, John. Ja, ja. Snæk lidt ud. Skal vi prøve at gå op og over, og så op mod vinden, så vi kan tage... Vi kan prøve at krydse ind og få lidt bitte vind og se, hvis vi tager bagfra det, ikke? Ja. Når vi sejler lidt tæt, ja, til vinden. Yes. Sådan. Ja, så bliver der rod i tovværket. Og vi taber overhovedet ikke nogen hastighed, når vi drejer rundt. Hvordan har I så fået den her Malø hjem fra værftet? Den er sejlet. Den blev leveret i sommer her i juli måned, og så sejlede vi den selv hjemme.
Det vil sige, at du tog toget op, eller blev kørt op? Vi blev kørt op, ja. Og så tog vi den hjem. Og så ikke noget med hastværk? Nå, 4 dage? Ja. Okay. Ja, for det der, man skulle skynde sig hjem, fordi der er en kunde, der venter på den, det er... Nej, det ville være synd, ja. Når nu man havde muligheden, ikke? Så, var det så en god tur med godt vejr? Det var en rigtig dejlig uge. Lidt for lidt vind til at få sejlene afprøvet rigtigt, men ja. Vi fik dog lidt af det hele. Ja, ja. Ej, hvor går den godt. Ja, og vi har jo ikke lavet nogen programmer her i løbet af sommeren. Der er jo sket mange ting, fordi siden sidst, så har jeg altså besluttet mig til, at det kan ikke nytte noget, jeg bare skulle have duelighedsbevis. Så jeg har taget et jagtskipper 3 også, og det brugte jeg hele foråret på og gik så til eksamen i slutningen af maj måned. Jeg bestod heldigvis, selvom der var flere, der dumpede end der bestod. Så man skal altså gå koncentreret ind for det, hvis man vil have sit jagtskipper. Og det er jo meget rart. Så senere hen, så tænkte jeg, at jeg vil gå videre med det, fordi når jeg engang går på efterløn, så kunne jeg godt tænke mig at leve af at sejle. Og så tog jeg over til Marstal Navigationsskole og tog et duelighedsbevis i sejlads for handelsflåden, altså et erhvervsduelighedsbevis. Og det var faktisk ret rart at have fået det igennem. Det kræver så også, at man har et års sejltid, hvor man lever af at sejle. Det har jeg så gjort tidligere, så det fik jeg så også. Så nu kan man så sige, nu kan jeg leve af sejl. Det er pragtfuldt. Dyrbordet rundt, og den lysbord lige med det samme. Det går stærkt. Ja, og Genoaen står allerede klar, og vi sejler igen. De der 40 grader mod vinden, lige over mod havnen. Det går helt perfekt. John, hvad skal man egentlig betale for sådan en? Fordi det er jo helt specielt kvalitet hele vejen igennem, så det må være dyrere end normale standardbåde. Det er det også. Det er håndværk, og det koster jo selvfølgelig. En båd som den her, sådan som vi sejler i den, koster ca. 2,7 millioner, ja. Inklusiv dansk moms. Det er lidt luksuspris, og det er også en luksusbåd. Det er det. Så hvis man vil have noget, der virkelig er klasse, så skal det være... Ligesom ja. Mercedes, eller... Det er det. Det holder prisen, og det holder også de første 30-40 år, ikke? Jo. Ej, hvor det går godt her. Se, nu er vi faktisk kun 200 meter fra havneindsejlingen, så skal vi op mod vinden og have sejlene ind. Inden vi sejler ind i havn, så lad os lige nyde den skønne Malø 37 nede om Læn. Og her ser vi en stor dobbeltkahyt. Med masser af god plads, reoler, og der er skabe og skuffer, og der er masser af lysindfald, fordi du får lys ind fra siden, der du sidder under cockpitsædet faktisk. Ikke? Så går vi lidt frem, så kommer vi ind i pantriet. Stort, godt og rummeligt pantri, hvor den, der står og arbejder, har god plads til at arbejde på. Her til smør, skuffer, reoler, så videre, skabe, komfur, kogeplader, gasblus, så løfter man op her, og så har man lukket helt af, så der er plads til at arbejde på. Masser af plads her oppe i skabe, en bagved. Her har vi en køleblok, som har godt indhold. Og 2 vaske, som har plader på, så man kan bruge det hele, og man kan tage pladerne af og bruge den grove og den fine vask, så der er det, man skal bruge. Og de her plader, ja, dem gemmer man selvfølgelig hernede i skabet. De har sin egen plads. Sådan. Så der er ikke noget, der ligger og rasler rundt. Så går vi over på den anden side. Og der har vi bad, brus, toilet. Alt det, man skal bruge der. Og hvis vi lukker igen, så kan vi se herover. Der har vi så kortpladsen, hvor man sidder og arbejder. Har sin ting. Og der er radio, der er instrumenter, der er alt det elektriske, man kan se her. Noget der, man har brug for det. Og går man fremad. Ja, så har man altså en salon, hvor der er mega plads. 6 mennesker kan sagtens sidde her og spise, hvis man da ikke sidder oppe i cockpittet og spiser derop, for det er jo dejligt at sidde ude i det fri. Men hernede, hvis vejret er lidt dårligt eller rusket, så sidder man her. Og prøv at lægge mærke til det her lækre, lyse stof, som bare er en glæde at se på. Kom frem her og kig. En suveræn dobbeltkahyt her foran, med en bænk her på siden, hvor man kan sidde og tage sko og strømper og så videre på, eller bare sidde og hvile sig. Det er et dejligt sted. Og hyggelig belysning.
helt lyst, masser af skylight, masser af lysindfald. Alt i alt et virkelig kvalitetsprodukt, når man kigger herinde. Det er skandinavisk, og det er svensk. Malø, det ligger lige lidt nord for Göteborg. Og læg mærke til herinde, jeg kan stå oprejst, jeg er inde i 89. Så er der noget godt at holde fast i overalt. Det er vigtigt, når man sejler. Vend lige kameraet rundt, så skal I se motoren. Det klapper op, og den står op af sig selv. Og så kan man se her, der sidder normalt en lydskærm her, så man ikke hører det ret meget. Men altså, nu er jeg lukket op, så man kan se det hele. Her sidder en 40 hestes Yanmar diesel. Og det hele sidder så let tilgængeligt, så er der ikke nogen problemer i det. Det er ikke sejldrev, det er fast aksel. Og det er der mange mennesker, der bedst kan lide at bruge. Den næsten vedligeholdelsesfri og utrolig lydløs. Vi lukker ned igen. Og går op for at sejle videre. Ja, så har vi så gået ombord i 880'eren, Vikenes 880, for at prøve at teste den. Absolut en god båd til prisen. Cirka 1,34 millioner. Den kan også styres herudefra med bordpropel og en motor. Og jeg kan gå ind, og jeg kan stå herude, hvis jeg vil det. Men nu prøver vi den først herudefra. Som markedsfart, det gør den. Jamen, hvor man sparer, man sejler økonomisk, hvor det... Ja, det gør man faktisk fra 10 knop og op efter. Okay. Under 8 og over 10, det er et meget lille interval, hvor den trækker sin hækbølge efter sig. Allerede ved 10 knop, så slipper den sin hækbølge, og så er man let. Ja, og det er det, man er nu. Og det er jo faktisk også med en lavere hastighed, jo, ikke? Ja, vi er helt ned til 10 knop, faktisk. Okay. Bare helt suverænt. Og vi stopper op. Sådan. Det gik jo meget elegant. Det var fint. Jeg er altså overrasket. Altså sådan en lille båd, hvor utrolig godt den går over, så den gode plads, der er i den alligevel til fire mennesker. Spiseplads og det hele. Jeg synes, det er godt. Jeg havde regnet med, at der var meget mindre plads, og den sejlede mere livligt og sådan noget der, ikke? Meget stabil båd. Ja, det synes jeg. Virkelig. Så er vi på vej ud i Vignes 1030, og den er 10 meter og 30. Og John, der er det specielle ved den her Vignes, som er en stor og flot og sødygtig båd, at man kan sejle langsommere end... Nu står den i forward, og den står i helt laveste tomgang. Ja. Ja. Og det vil sige, at vi sejler faktisk 4,5 knop nu, og det er lidt hurtigt i havnen. Så har man lavet noget, der hedder sliregear. Det hedder på norsk slydegear. Men det er jo dels for, at man kan sejle langsommere i havnen, men også for, at man kan dove og fiske ved at sejle halvanden knop, eller en knop, eller et eller andet. Ja. Og det er faktisk det håndtag her. Der tager man koblingen faktisk, og lader koblingen gå. Nu går jeg lidt ned derop med den. I kan høre omdrejningerne. Den går samme fart, men koblingen er koblet lidt fra. Så vi kommer så ned i fart, og kan faktisk sejle rigtig langsomt. Og det er faktisk bare med det her håndtag her. Så man slider ikke så meget på gearet ved at tage gearhåndtaget frem og tilbage, men man arbejder med koblingen faktisk. Vi kan gå op med den igen, så den sejler de der omkring 4 eller 4,2. Vi starter ud af havnen. John, er der noget specielt, jeg skal gøre her for at gå fra den uden dørs styreplads og ind? Nej. Eller skal den bare stå i frigear? Eller? Denne her motorregulering er kabeltrukket. Ja. Så, og
styringen er hydraulisk, så når man går fra denne styreposition til den forreste, så går man bare direkte ind og fortsætter, hvor man er. Man skal ikke først i frigear og så ind og overtage derhenne. Så du går direkte herfra ind og sejler videre. Det prøver vi. Så prøver vi at give gas. De fleste, når de kigger på båd, så ser de meget på udsigten af båden og tænker ikke så meget på, hvordan den sejler, fordi mange de har det med at sige, at den skal se flot ud. Den her ser også rigtig flot ud, når man står herinde. Men der er mange, der stusser over de vinduer, der sidder sådan i negativ vinkel, det vil sige, at de går indad. Og det er jo dels for, at John kan stå helt op ad vinduerne, der er højt helt frem til, og fordi solen, den normalt står og blænder lige ind på en, når man sejler mod solen, som vi gør nu, mod syd, så ser man slet ikke noget, der er ikke noget, der generer, der er ingenting, og det varmer ikke op. Mange mennesker må lægge sådan noget hvidt plastik ude foran, for ikke at få varmet sin salon enormt op. Her kan man bare lade det være, som det er, og der er ikke så meget regnvand, der pjasker ind, og der, det er utroligt godt at se ud. Der er ikke noget genskin. Nej, ja. Det er op, ingen refleksioner. Så sådan er det. Det er utroligt, så godt den lyster på det hele. Der er ikke noget som helst, selvom der ikke er så store bølger i dag, så er den bare helt suveræn. Ja. Det drejer lige en gang. Ah, det går godt. Læg mærke til, hvor lidt vand, der kommer på vinduerne. Helt utroligt. Det bliver skudt ud til siden, langt bagud. Der kommer ikke noget op. Det virker så for dig. Du er rigtig glad og tilfreds og sådan noget. Du har jo fundet et job, du godt kan lide. Hvad kommer der, du kom i branchen, og hvor lang tid har du været i branchen? Jeg startede i branchen i 1998, hvor vi for alvor begyndte i Kronborg Marine-regi at handle med både. Fra 96 til 98 havde vi så småt startet op, og så i 98 gik jeg på det her på fuldtid. Og i de første år som eller alene som brugtebådshandler. Og så i 2002 var vi så heldige at få agenturet for Vignes. Okay. Og det var jo der, det sådan rigtig tog fart. Kan vi sige. Men det var altså okay at sælge brugte både fra starten af, det kunne man godt leve af i starten, eller var det sådan et nebengeschæft i starten? Nej, det startede jo fra 96 til 98, ja. Som lidt af en nebengeschæft, men i 98 startede jeg på fuld tid. Og siden da har min kone og vores søn og jeg så drevet både SAS-delen, ja. For fuld tid, alle tre. Og det må jo have gået meget godt, fordi der er jo rigtig mange Vignes i Danmark. Man ser dem jo næsten overalt. Ja, de begynder at tegne et billede rundt om i de danske havne, og det er der jo også en selvforstærkende virkning i. Skønt. Ja. Jamen altså, jeg håber da, at det går fortsat rigtig godt, fordi det her, det er virkelig en rar båd at være i. Jeg synes også, vi skal lige se den nede i. God plads til 5-6 mennesker rundt om spisebordet, eller bare, mens man sejler i lidt dårligt vejr, jamen, så kan man sidde der og hygge sig og snakke med føreren af skibet, som sidder over i styrbordssiden og sejler. En rigtig god plads med vinduer ovenover, så man kan rejse op og kigge ud, og i siden, der er super god, godt udsyn. Går man lidt bagud, jamen, så kommer man til stedet og ser man pantret, og jeg kan jo lige vise her, ved klap op. Hernede under, der har vi to gode kogeplader med slingerudstyr selvfølgelig, så at der er ikke noget, der vælter rundt. Det er jo dernede. Og nedenunder ovnen, masser af frelægningsplads. Og herover, ja, der har vi også en fin vask med blandingsbatteri og det hele, så der er ingen forskel fra derhjemme. Hvis I lige går ind, så kan man sige, herom bagved, der er det til glas, kopper og tallerkener hernede, som står godt der, når man sejler. Og herunder førersædet, der har vi en god køleboks med masser af plads til sodavand og madvarer og hvad man nu skal bruge. Er der for lidt plads i køkkenet eller pantret, jamen så klapper man bare førerstolen op sådan her, og så er der god frasætningsplads
der også. Så det er slet ikke noget problem. Her sidder man godt, når man sejler. Og bordet er lavet så smart, så når man spiser, jamen så er det stort og rummeligt, så er det skåret af på kanten. For når man er ude at sejle, jamen så har man kun lige brug for, at der står en kop eller et eller andet, og det ikke slinger. Og der er god passage. John, så er vi gået ud på den her kæmpe agterplatform, kan man sige. Der er 8 kvadratmeter. Og du må lige fortælle lidt om, hvad der er herude af ting og sager. Under vasken har vi et helt specielt skab. Som er et tørre varmeskab, når man kommer hjem med sin våde jakke. Ja. Og så er der varm luft? Så hænger man det ind, der er varm luft, dels fra defroster og dels fra varmeapparatet. Og vandet det drypper ud? Vandet drypper ud i bunden og løber af. Smart. Så lad os lige kigge på klokværket, eller skal vi sige motorerne, motoren, drivværket, det hele. Og den ligger hernede. En Yanmar Turbo Diesel, 370 hestekræfter på 5,2 liter. Og prøv lige at lægge mærke til, hvor rent og pænt det hele er. Der er masser af plads, så man kan gå ned og sidde og arbejde. Mekanikere kan komme til. Og hvis det er, at der skulle, motoren skulle op, så er det nemt at få den op, fordi der er jo ikke noget tag herover andet end et skydetag. Vi har søvandsfilter, vi har batteripakken herover. Det hele er hernede. Varmeapparat og alt sammen. Men udover det, jamen, så er der jo en klap til. Og det synes jeg er imponerende. For prøv lige en gang at se her, til gummibåd, pointsmotor, pickpack, proviant, cykler, alt hvad der er brug for, der er faktisk over 2 rummeter hernede. Vi har jo fjernet borde og stole herude nu, men man kan også få den med færdig sofa-arrangement. Man kan få den med et bænk-arrangement, der giver en hjørnesofa her, hvor bænkene kan klappes op, så man stadigvæk har lidt adgang til agterrummet. Ja, men det smarte ved det hele er jo, at siderne her, det er kalesje, de kan lige rulles op, og taget, jamen det kan lige gå tilbage, fordi aller bagerst agter, der er der en takkerbøjle, som står for sig selv, men kan vi prøve at få den tilbage? Det kan vi. Jeg kan måske lige sige, at båden kan jo også fås med en traditionel kalesjeløsning, ja. Som mange, der måske fisker meget, vælger, fordi fisker man meget, så kan disse stænger og takkerbøjlen være lidt i vejen. Men det helt specielle ved denne her løsning, det er netop, at man kan have siderne oppe, samtidig med, at man skyder taget tilbage, så man kan få læ og sol på samme tid. Det er jo nok de fleste, der vælger det. Ja, det er det. Ja. Det er det. Skal vi lyne ned fra? Vi kan lige prøve at lyne fra her, så kan jeg vise, hvordan man skyder den til side. Og så bare den. Og så rykker man bare bagud her. Ej. Så har man skridt agterdæk. Og så lige nogle ting rundt om så der. Så lige et bindel om der. Og så det hele læ med sol for oven. Ja. Det er altså lækkert. Og så op med siderne, så er det perfekt herude. Ja. Om det er suverænt. Og så allerbagerst, ja, der er jo også en skøn ting, fordi der er en badeplatform, som er over en meter i længden. På den her viste version, der er der en forlænget badeplatform, ja. Og der kan man for så vidt også møblere, sætte stole, ligge, have gummibåden, når man sejler. Ja, så er vi på vej ind i havnen igen efter en pragtfuld dag på Øresund med Kronborg om styrbord i de her skønne både fra Kronborg Marine Bådsal. Vignes 1030, Vignes 880 og Malø 37. Det har været en rigtig god dag, trods det har regnet lige midt på dagen osv., men men det er gået alligevel, og vi slutter af her solskin. Det er jo bare rigtig dejligt. Jeg håber, I kigger med næste gang, vi sender både og fritid her på DK4. For der skal vi ud og prøve ganske almindelige brugte både. Og også tale lidt om sejlsport og så videre. Og nyde vandet endnu en gang. Men vi takker i hvert fald af her fra Kronborg Nordhavn. I skønt vejr. Sejlen ind i nogle både uden navn. Det har alle både jo ikke, når de kommer lige fra fabrikken. Så når de så først bliver solgt, ja, så skal de navngives og døbes og ud og sejle på vandet omkring Danmark og Sverige og Tyskland, hvor man nu ellers kommer til at sejle rundt. Men vi ses igen om en måned eller sådan noget lige i den stil. Tak for nu. Ha' det godt.